Hej, nu er det juli måned, og vi nyder alle sammen stranden og de skønne farver, der er ved stranden. Og juli måneds mandala, der har jeg brugt en masse redskaber. Og blandt andet har jeg brugt de her nye ringe, og det kan I næsten se. Og jeg vil også sige, så har jeg også brugt den her super fine pen, og der er brugt helping hand og mange flere værktøjer. Det gør jo også, at det er ikke lige den nemmeste, men synes I nu alligevel, at farverne er rigtig fine, så kan I gøre det, at I låner nogle af delene og for eksempel laver sådan nogle søde små rammer ud af. Kan I se, at cirklerne er brugt her rundt, og I kan egentlig lave fotorammer ud af dem, og måske med nogle søde strandbilleder, eller hvad ved jeg. Til denne her mandala, der bruger jeg en sjov teknik, snørkelquilling, og du kan både bruge den røde pen, eller den super fine pen, som jeg har brugt her, og vi laver en quick video med den teknik. Og så glæder jeg mig til at se dig igen i august. Hej hej!